Calm my hand there. Ow! Mein lieber Bock, mag das hier. Oh, Emil, trapp so sehr! Let's go. Du riechst, what the fuck. Yay! Ej, jeg gider ikke være grøn! Jeg vil være pink! Fuck dig! Oh. Nej, det skal ikke være teams. Så gå over til grøn, fuck dig. Fuck dig, man. Jeg er fucking purple, Daniel. Jeg er orange. Grøn og orange er jo ready up, mand. Nej. Let's go. Jeg bare freezer på Simons klovne ansigt. Okay, jeg kender ikke den her gameboard, by the way. Det gør jeg heller ikke. Dræb hinanden. Er det bare det? Men vi skal go to the safe zone. Fuck, hvor er det her? Ja, I see you! Oh shit! Dem, der ikke er inden for cirklen, de dør. Ja, det ved jeg godt. Det er derfor, jeg skynder mig. Åh! Ny safe zone, vi ses, bitches! Fucking stor som fransk betjening fra hvem jeg har specialtræning i kørsel. Godt for dig. Nå, skal vi ikke lige have dig ud, Simon? Åh, fuck. Hvad, Emil? Skal vi ikke lige have dig ud? Nej, kæft! Kom her, Andrea. Nej. Au! Hvor lige ved at fuck mig op der, Simon. Åh, Emil! Dræb sig selv! Oh. Fuck dig, jeg er inde! Du har slet ikke parkeret mig. Fuck, yes! Man. Easy, fuck dig! Kom godt være. En væg, kom så din bitch. Oh, fuck. Fuck dig, Andrea! Fuck dig selv, mand! Oh, shit. Fuck, man, jeg når ikke det her. Jeg tror bare, at Andrea vinder. Er det ikke godt med dig, mand, din fucking furry? Jeg har en Dominator, altså min bil er sådan din, bitch. Ja, men jeg har en Duke, det er en fucking bedre bil. Det er en ko. Åh, det er lidt plads, det der. Fuck, du er trash, Emil. Ja, du er også død. Åh. Fuck dig! Fuck, det her, det er svært, mand. Fuck dig. Bare plads til at spække, hvis vi bare gider at være sammen. Nej, vi kan stadig ikke vinde endnu, what the fuck. Kraftede med mænd. Så har bare givet dig fingeren. Jamen, så må det være næsten der for lille. Nu må du snart komme ind, der er meget lille nok. Ja, så hvem kører ind først? Nej! Fucking grønt! Du nåede det. Jesus Kristus. Okay, nu afgør jeg det. What? Hvorfor er der en bil der? Nå. Der er kun plads til en nu! Ej! Åh, nej. Det er pikhoved, mand. Ej, seriøst! Sudden death. Kom nu, din fucking furry! Kan jeg godt. Fuck! Ah, rest in peace, Alex. Ja, du fik mig faktisk. Ja, du kan spille igen. fuck, jeg er god. Jeg fik mere end Emil, jeg er nede for os. Konnichiwa. Konnichiwa. Hvor var du så på en side af? Fuck, man, jeg teabottet bare Emil der. Hvem er der spæk til? Er der nogen der? Hvem fuck? Det er fordi, du ikke har sat lobbyen på invite only. Closed. Ja, closed, det betyder, at dine venner stadig kan join. Jamen, ham der, jeg skulle ikke være. Hvor mange venner tror du, jeg har? Jeg har ikke de mange. Det ved jeg ikke. Aarh. Du viser de der Facebook-folk, der er bare 5 minutter. Jeg er tilbage. Hænder mig, ikke?
Du er så klam, Emil. Det var så ikke Emil, min... det var min dør! Den er alt mod orange. Emil har ødelagt min dør. Okay. Klar til at charge. Det var kinky, det der. Hvad laver Alex og Emil? Fuck! NEJ! Yeah. Emil dræbte sig selv igen! Timo, pis af med dig, det pik... What? Nå, samme save area. Simon! Hvad laver Simon? Oh, what? Den buggede. Ja, det gjorde den da i den grad. Det er mig selv, du har gjort det der. Ej, fuck af med jer! Hallo? Åh... Yes! Fucking... Kan du køre for helvede? Nej, fuck! Ah! Drop du lige dig selv, Simon. Nå, okay. Nej, men det gør jeg. Kom så, de to højeste level, og så dræber du dig selv. Oh my god. Han der også sådan legit 500 gange bedre at tabe til mig. Yay! Kæft. Og det er mig, vi snakker om. Wow. Kont. Tak. Emil, han dropper bare sig selv igen. Det er derfor, du har ikke engang fordi, jeg vil skyde imod. Ja. Det er derfor, Emil, han ikke har kørekort endnu. Endnu? Jeg skal aldrig ud og køre med Emil. Det er bare dejligt. Da Funk fik kørekortet godt, første power han sagde til mig var bare, please skriv, når hvis du er i Skive eller i Herning, for så vil jeg gerne være indenfor. Fucking ugebuge. Andrea! Oh, fuck! Vi missede alle sammen hinanden! Emil har skal bare dø i sådan en fosse game. Simon! Hvem ikke blab Emil? Ja, gider du da vanligst at fuck af? Hvordan dytter man? E. Ej, Simon kommer nu! Hvad laver du, Simon? Åh! Ew, Simon! Ej, pig yes! Yes! Skal du ind? Du må gerne lige venligst pisse af med dig. Der kom Emil! Boom! Ej! Vi er på en gas med det spil her. Det var med til at dræbe Emil. Nej! Nej! Ja! Fuck ja, man! Hvor er de begge to? Åh, det bliver en fantastisk optagelse, det her. Hej, Emil! Seriøst, Emil, frem for mig, hvad er I for nogle fucking forrædere? Hej, Emil. Oh my god. Hej. Og Simon, du kan ikke tabe til Emil. Kom nu. Nej, det kan du ikke. Det var godt. Er det ikke dig, der er død? Hold din kæft. Jeg døde i det, jeg dræbte Alex. Hvad laver du, Simon? Nu bakker dig selv op, Emil. Ja. Fuck ja! Simon. Åh, Simon. Du spiller alt for risky lige nu, Simon. Du er så dum. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Du er legit den største idioter, mand. Ja. For helvede. Hvad er det for nogle ødelagt biler, der er henne, var? Nej, hvad laver jeg? Nej! Oh my god. What, man? Åh, for helvede. Jeg får bare at vide, hvor stor det idiot jeg er, og så kigger jeg bare tilbage, og så er det sådan, at jeg falder. Jeg har været alt for hvad Simon lavede, fordi han lavede noget muligt. En klon. Call of Duty Modern Warfare 2 Strike Team. Fuck, hvor cringe. Hey, det var sjovt, det der. Ja, det var det godt. Jeg var i anden plads. Let's go. Vi spilte 3 runder, og 2 af dem var Emil. Jeg havde lige plads med Emil. Fy for helvede. Oh my fucking god, man. Hvad for en tag? Sumo Remix 4. Jeg vil gerne have en... Jeg ved det ikke. Ej, det ved jeg heller ikke. Prøv igen. Hold kæft, Laura!
Nej, lad os bare spille med teams efter det, så spiller vi imod hinanden igen. Okay. Jeg gider ikke være sammen med Emil. Klamt. Vi gør det sammen med jer. Nej, jeg er sammen med jer nu. Ej, stop så. Gå hen, hvor du hører til. Nej, jeg vil ikke være sammen med Emil. Han er ulækker. Han lugter, men mor kan ikke lide ham. Du har sættet godt, det er kun af din mor. Han, Emil, han lugter lidt frityrestej en august. Jeg spiser også nachos nu, så. Han står meget godt med frityrestej, så. Klamt svin. Ja. Åh, den bil, jeg har valgt. Let's go. Ja, jeg har også valgt en god bil. Jeg har ingen styr på de biler, jeg vælger. Kom så, Emil. Fucking good way, Emil. Bitches! Nej! Jesus! Nej, fuck din bil. Din bil er fed. Andrea, den er så fucking hurtig over OB, jeg sværger. Det ligner, det ligner en Rocket League bane, som sådan en, vi kan tage i 5. Andrea, så ligner sådan en mobpiss. Hvad er det, mand? Kom her, Emil! Kom her, Emil! Jeg slipstreamer dig! Ej! Fuck skal I have? Jeg kan ikke drøje! Nej! Hvorfor drøje og drøje til den dumme? Nej, vi skal bare holde mod... Vi skal bare holde mod... Jeg kører bare Olands... Oh, wow! Kom nu, Simon! Emil, han skal nok dræbe sig selv bare roligt. Fuck ja, mand! Det er Alex, du skal være bekymret om. Fuck ja, giv jer fingeren. Simon! Er det ikke lidt dumt, det der, Simon? Det tænker jeg også. Jeg klemte. Jeg skal bare stå her nu, og så... Ja! Jo, selv, så vi kan vinde! Jamen, ja, sådan, Emil! For helvede, Simon! Hvad er det? Ingenting uden dig. Teamwork for the win, man! Andrea er død. Jeg har ikke nogen grund til at leve mere. Det er shit. Oh my god. Simon, du bliver nødt til at beskytte mig. Beskyt. Hvad? Emil, en new injection. Capture Andrea. Nej! Hvis Andrea dør også, så dør jeg også. Vi kan lige prøve at omhegn. Rampe! Simon! Let's go! Angreb! Ui! Oh! Jesus Christ, man! Nej, jeg lader ud af landet, what? Fuck den her, den kan ikke dreje, mand! Er du dum i hovedet? Den kan ikke dreje, den her! Da. Wow! Simon! NEJ! Der kommer du hurtigt ikke op, men du er nemmere at skubbe rundt. Hold din kæft, mand! jeg dræbte Alex! Jeg tror, der var en væg! Simon! Simon har dræbt sig selv, det... Nej, Simon har fandme ikke dræbt sig selv. Kom, Simon, nu skal vi bare vente på, Emil dræber sig selv. Ej, hvor er I klamme, mand, I varmle! Fuck, hvor er I varmle! Ja, fuck. Nej! Det er løg! Hjælp som dør! Det er min første stadig, min første stadig. Hvad er det for noget pissebrapir, det der? Ja, fucking... På fucking Bambi toiletpapir, mand. Ja, for helvede, mand. Jeg håber for guds skyld, at I altid tør jeres røv med et lags toiletpapir. Ja, fuck Lotus. Og at I er tyndskid. To lag. Fucking. Jeg håber, din arm falder af, så hun kan klutte. En rulle for at helt præcis. Ja, jeg gør. Jeg ønsker, du skider mig. Skal vi spille teams i den her game mode? Nå, det. Jeg havde lige spurgt. Det er anden, der er. Men, hvorfor kan jeg køre en neon? En neon, det er ikke en muskelbil. Ja, penge! Jeg tror, det er andre biler, vi kører i nu. Ja, jeg har taget sportsbiler. Lige se, hvad der er. Ad nu, jeg er orange. No shit, du gik derhen. Hold din kæft, du er subpik. Jeg ved ikke, hvad jeg har taget. Jeg tog en neon, for jeg kender neon, den er fucking OP. Vi er i hvert fald fuck lige meget, hvad side det er på. Wow, fuck, det er hurtigt der! Hvorfor tog I alle sammen? Tog I alle sammen neons, eller hvad? Nej, jeg har sgu ikke taget neon. Jeg tog neon, men jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg tog det bare. Det er en elbil, der er fucking hurtig, men den drejer bare helvede. Jeg har en Tesla. Den er fucking hurtig, ja. Holy shit. Pink gang! Neon, det er bare, den ikke fucking drejer overhovedet. Over! Hej. Allerede! Jeg missede power, så der... Fuck, det var dårligt gjort, det der. Fucking... Jeg fucking missede Alex så hårdt.
Jeg står bare og vinker. Hej hej. Hvem fuck er der kommer rundt i en flaske GT? Det er mig! Fucking cunt! Hold din kæft, mand! Tag min kølerhjelm. Nå, den forsvandt. Åh, oh, Emil, Emil, Emil! Nå, vent. Det var dig, Andrea. Fuck dig. Hold din kæft. Nå, ja. Åh, Simon! Gå væk, Emil! Gå væk med dig, mand! Tak, Alex. Altid. Fucking nære, den drejer dårlig, mand. Det er ikke fucking for hvem handelsbiler, det her. Det kan jeg fandme godt mærke. Er det... Simon! Nej! Nej! What? Hvad døde du ikke der? Nej, hvor er det klam, det der. Læg ham! Ej, det er altså også akavet, det der, når man ikke kan finde ud af at køre. What the fuck? What the fuck? Du marker, du smukker for den bil! Ja! Nej! Alle er bare mod i bilen. Tag med Jonna her, tag med Jonna her. Kom så! Ja! Nemt! Sådan er det. Alle de fucking kanter! Så går du også udover. Alle de kanter. Alle de kanter! Altid med vandet. Oh my god. Emil, han har næsten øvet sig i at fucking ikke dø. Ikke dø af sig selv, i hvert fald. Det var sådan en masse, masse år i træning, bare ikke. Oh my god. Vi skal have børnehjul på. Han skal have bander på. Han skal bare stå stille. Han skal bare holde stille, så er han sikker. På sig selv. Jeg kan godt lide Emil faktisk holde stille. Ja, gør det, yes! Åh, oh, fuck ja. Det gør jeg nemlig ikke. Ja! Yeah! Hvad? Hvad det er for noget, mand? Det er dumt, mand. Fuck dig, mand, og su det store fed penis. Og det passer fint, så kan jeg lige tage min medicin. Jeg er glad for, at jeg valgte køjlen, i stedet for den der fucking neon der. Nu ved jeg, hvordan jeg skal vælge næste gang. What the fuck? Næste gang, vi spiller til mig. What? Power lige sig selv. Drop du lige dig selv? Du lavede lige en Emil. Hvorfor drabte du dig selv? Okay. Jeg har prøvet at bakke for at hoppe over rampen, ikke? Så besluttede jeg lige for at sige skidt ud til siden. Jeg kan godt lide Emil, han var bare så kæbret. Jeg skal ikke ind i cirklen for at det lige. Og så kommer vi bare alle sammen og nakker ham. Hvorfor kan du lægge ham? Han var pillet for ikke til. Emil, det er ikke mobning, det er had. Ej, kom nu væk. Hvor er I hen? NEJ! Hvad en karma, mand. Jeg gik efter Alex, fordi han gik efter dig, Simon. Jeg prøvede faktisk at redde dig. Nå, okay, det er jeg glad for. Åh, nej, du bremsede det lille svin. Go, Simon. Jeg tror på, at du kan vinde, Simon. Emil skal nok dræbe sig selv, det er bare Alex, du skal fucking dybe. Ja. Det er bare en fucking kommando, det der. Fuck, lige hvor er I alle sammen? Hvorfor? I er så fucking nede, og de venter bare på mig, ikke? Måske. Ej, Alex, hvor hænder. Åh, men hvor er det alle, du skal dræbe på? Emil, han dræber sig selv. Fucking karma. Alex er blevet til fucking Emil. Åh, jeg dræber mig selv. Hvordan kan Emils bil se så fucking smuk ud, når han har fået alt det tæsk fra Simon? Fordi jeg venter med at gå ud af lortet inden. Og så ikke alligevel nu. Emil, hvad er det, du laver, Emil? Fordi jeg kan ikke fokusere! Du valgte bare at komme i kasse, mand. Fucking jinxe det, fordi jeg ikke har gjort ud over endnu, så gør jeg det. Så går du ud over kanten af barrier, og springer i luften. Ja, det bliver fandme ulækkert senere, han. Nej, min hjelm! Get fucked! Er der ikke noget, der har tænkt sig at dræbe Emil? Nej, nåede ikke! Hvad mener du ikke nåede det? Du lavede ikke en skid? Jeg nåede ikke at dreje over, jeg kom med at dreje, mand! Du kan også køre! Og jeg fucking dræbte mig selv igen, mand! Åh, men for helvede! Åh, det klopte der! Bip, bip!
Oh, yeah! No! That fucking do come up. Well played, well played, well played. Easy. Kom nu af, hvis der er nogen, der kører ud over vand, så er det bare en Emil. Jeg går op efter Emil, lad være! Jeg går efter Emil! Hej Emil! Hej! Get fucked! Det kan jeg lige, Alex. Ej, Simon. Det er sådan flere runder siden, du har været i live indtil videre. Eller ja. Åh, det føles godt at være i live. Ja, det går. Ej, min dør! Nej, bag! Bag! Vil du have sagt det lidt tæt lige? At det er dejligt at være i live. Og så fucking kører du ud og fucking dør. For helvede, mand. Jeg hader mig selv. Altså, I skal op i cirklen nu. I kan nå at pusse dem ud. Ja, I er døde. I er begge to døde. Kom så, Emil. Kør hurtigt. Det kan du godt. Emil, kom så. Kom så, kom så. Du når det. Ja, Emil! Nej, Simon! Fuck dig, Simon! Fuck dig, Simon. Ja, jeg vil sige en juice. Har du problem? Fucking medicin juice, hold din kæft. Bambi toilet papir. Jeg har bare gameplayet lige nu, fordi har Simon vundet, så skal vi spise ny. Åh, det var tid på, jeg kunne ikke nå p- Fuck dig. Hvad nu? Jeg håber, du får et godt liv med alle de venner, du har brug for, og den penge, du har brug for, mand. Det der, det var hævn for Henrik. Hvad er du bruger mine jokes? Ja.